Hej YouTube, og jeg vil så vise jer, hvordan man lægger 20 mini items ind. Og jeg hedder Lasse Johansen, og nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Først så skal I ind og downloade det ved at trykke 20 mini items 1, og jeg har så den her beta. Så nu går I så ind i den, der hedder 20 mini items. Der. 9 Minecraft. Og så går du så ned her. Så jeg tror, det er den rigtige. Så trykker du bare på den ene der med her. Du må selv bestemme. Så trykker du den. Og så trykker du her og så download. Og så er den hernede. Okay. Så og så går du så ind i den. Så gør du sådan her, åben med WinRAR eller 7zip. Og så åbner den. Og så har du den så der. Og så åbner den her. Og så trykker du ned. Og der. Så add date. Procent. Så procent af data. Procent. Så går du ind i den. Og så går du ind i bin. Og så her igen. Og med WinRAR. Og så kigger du så den her. Så administrerer du alle ting. Putter det her ind. Hvad sker der det her? Der er en lille fejl. Bare en lille. Velkommen. Der skal du komme ned op til. Jeg kommer ned op til. Det er nok det, der er det. Nej. Men vi kommer til. Og så app data. Og så skulle du så gøre det her. Bum. Og setting. Okay. Og så lede efter midten. Nå, så ikke. Så lukker du bare dernede. Der er du din Minecraft op. Mojang. Der. Ny verden. Og bang, så har du det. Nå, men hvad er det?